tage imod den her udfordring. Nogle gange, så tager vi ikke imod udfordringen. Fordi vi tænker, at det, det, er jo alligevel lidt mere trygt, så bare blive her. Fordi det ved jeg trods alt, hvad er. Det er godt være, at det faktisk slet ikke er særlig fedt at være her. Men jeg ved, at det fungerer da i det mindste. Og vi misser den her situation, hvor Gud han ønsker at løfte dig til et nyt punkt i dit liv. For Gud han ønsker at at være med dig. Gud, han ønsker, at du skal rykke dig ud. Gud, han ønsker ikke et status quo i hele dit liv. Men Gud, han ønsker at tale til dig. Gud, han ønsker at have et liv med dig. Men han går med os, når det er, at vi følger ham. Når vi åbner op for ham. Og det er at give slip nogle gange på vores egen idéer. På vores egen sådan planer. Men jeg lover dig, <laughs> det bliver ikke dårligere end det, du selv havde kunne forestille dig. Det bliver bare så meget større. Så meget mere givet.